Hej og velkommen til Supercar Charity. Det er vores tredje vlog, vi laver, som giver en kort beskrivelse, hvad der kommer til at ske for vores kanal hen over sommeren 2015. Det første, der kommer til at ske, det er, at vi kommer til at hænge ud langt mere med drengene fra Sportscar Rental. Og hvis I nok ved, så kommer Gumball 3000 til Stockholm, og de kommer også forbi København. På den måde vil vi også dække det i et eller andet omfang. Jeg ved endnu ikke, om vi kommer til at tage op til Stockholm og dække det, eller vi bare bliver i København og afventer til de gange kommer. Og efter Gumball, der kommer vi til Sportscar Events, som nok mange af jer har ventet på, og nogle af jer har luret lunden til, at jeg også bliver den næste konkurrence, hvor vi udlover en plads på Sjællandsringen og en på Jyllandsringen. Det samlede beløb indtil videre, som vi har samlet sammen, det fortsætter med at holde hemmeligt, men jeg ved, at vi ikke snart får et lille nys om, hvor meget vi egentlig har sparet sammen, og hvad for nogle biler man reelt kan komme ud og køre i. Jeg vil i hvert fald gøre opmærksom på, at vi nok kan komme ud og køre måske en Ferrari eller en Porsche GT3 RS. Er du klar? Ja. Hvad siger du til det? Det er godt. Og efter Sportscar Eventen, der skal vi en tur op til Aalborg, hvor vi skal op og se Cool Car Race blive sat i gang. Og de slutter så et sted over i København. Og man kan godt betragte det som en lille form for Gumball. Og efter Cool Car Racen, der tager jeg selv og den anden medstifter over for Sjælland ned til Monaco, hvor vi skal prøve at se, om vi kan finde nogle ellers sjove, eksotiske biler, men det plejer ikke at være noget problem nede i Monaco. Og det er det overordnede, der kommer til at ske i løbet af sommeren for Supercar Charity. Der er nogle enkelte events, vi håber, vi kan komme til at deltage i, men det er stadig lidt uvist, om vi kommer til. Det er selvfølgelig Classic Car Race Aarhus, som er noget af en sensation, fordi at, det er det eneste sted i Danmark, der får lov til at køre Formel 1 biler. Og det er det, der overordnet vil ske i sommeren 15 for Supercar Charity. Sørg for at komme ind på vores Facebook-side, deltage i vores konkurrencer. Du er måske så heldig at faktisk komme i en af sportsvognene til Sportscar Event. Som sagt, der er udlovet 2 pladser. En til Sjællandsringen og en til Jyllandsringen. Ellers kom ind på vores YouTube-profil. Subscribe til vores kanal. Kommenter og del med venner og familie. Og det var egentlig alt. Jeg håber, I fortsat har en god søndag, og så ses vi nok ud i landet.